Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag så er jeg taget hjem til min far, og han bor her, som I kan se i baggrunden. Jeg filmer med mit kamera, wow, mit Canon-kamera. Jeg skal lige hurtigt herover, fordi at jeg skal nemlig have nøglen, så jeg kan låse mig ind. Den er her. Den hang her. Yes, det er sgu et fedt skur det her. Det må man sige. Men ja, nu låser jeg mig ind, fordi det er nemlig en speciel dag i dag. Jeg har nemlig fået en kat, og jeg skal se den. Ikke første gang, fordi jeg var nemlig med op at hente den, men jeg har ikke set den være herhjemme endnu. Så det bliver faktisk ret spændende. Så nu låser vi os lige ind. Uha, skal vi lige hurtigt vende lige kameraet om. Låser vi os ind her. Og så ser vi, hvor er den henne. Er den her et sted? Mund. Det skulle meget gerne være. Oj, den gemmer sig der. Den gemmer sig hernede. Ja. Nå, hvad den tid var. Ja. Nå. Hvis jeg ligner ned på det. Højde med den. Hvad siger mis? Hva? Hvad siger mis? Ja. Hvad? Ha? Hva? Nu strækker den sig. Ja, hvad siger? Nu er sikkert lige stået op. Jeg er nok sovet inde i den her. Vi har sådan en kæmpe højtaler her, hvis I kan se den. Vi har sådan en kæmpe højtaler, og der er sådan nogle her inde nede i bunden. Så der kan man kravle ind, hvis man har lyst til det. Det gør som is. Ja. Ja, jeg skal lige snide skoene, og jeg har også min taske med, som I kan se her. Og så har jeg også min skoletaske med. Så det må jeg lige hurtigt sætte, og så filmer vi lidt mere med den her kat. Det går også miser. Okay, min kat har gemt sig et eller andet mærkeligt sted lige nu. Og jeg ved ikke, hvor den er henne. Hvad var det? Der kom den! Halløj! Hvis jeg mis! Gå derovre! Halløj! Ja, halløj! Nu her. Nå, men en ting, som jeg lige vil sige, det er, at I må undskylde, at lyden den er sådan lidt, hver gang jeg zoomer ind, og hver gang jeg lige fokuserer osv. Men jeg har altså ikke købt nogen ekstern mikrofon til den her, og man kan heller ikke sende en ekstern mikrofon til det. Det er sådan et lidt billigt Canon-kamera, så det kan man desværre ikke. Så hver gang jeg prøver at fokusere, som I kan se nu, så larmer det en lille smule. Så det er ikke så godt. Ja, man er lidt træt, hva'? Ja, man vil gerne kæle. Det vil man da gerne. Eller hvad? Hvad laver du? Hup! Der var lidt kamera, hva'? Ja, der var et kamera. Majestætiske kat. Yeah. Focus right. On point. Boop. Yeah. Okay, jeg tror den er lidt træt. Men den her video, den er vel også ved at have varet et godt stykke tid. Så jeg må vist hellere sige farvel til jer dejlige seere. Og det må katten vist også. Vi så. Hvad er det søvn? Nå, du er vågen, hva? Ja, du er vågen. Ja. Okay, den ser rigtig, rigtig træt ud.
eller så nyder den bare, at jeg kæler med den. Så nu stopper. Whoop. Så gider vi ikke mere. Okay, jeg tror bare, den er rigtig, rigtig træt. Vil du sige farvel, Misa? Nej, okay. Tak fordi, at I har kigget med. Det har været hyggeligt. Det har været lidt anderledes egentlig at lave sådan en kattevideo. Jeg håber, at I kunne lide den. Internettet, det plejer at elske kattevideoer, så giv den en like, hvis I elsker katte. Jeg kan i hvert fald meget godt lide min kat. Jeg synes, den er vildt sød. Stop med det. Hvad er det? Ja, men i hvert fald tak fordi, at I kiggede med. Jeg håber, at I kunne lide den. Vi ses.